Før dagens kamp mellem Randers FC og schweiziske Lausanne var der store forventninger hos hjemmeholdet. Jeg vil være glad, hvis vi kan vinde 1 eller 2-0. Det vil være et rigtig godt resultat for os. Det hele startede også strygende. Efter 6 minutter bringer Jura Mausisian Randers foran 1-0. Men 41 minutter ind i første halvleg sker det her. Så er det ellers lige ved at se rigtig pænt ud igen for Randers i anden halvleg. 2-1. Men kun et øjeblik, for målet bliver annulleret. 10 minutter efter får Lausanne straffespark. Silvio Carlos gør det til 2-1. Med 9 minutter tilbage af kampen kommer Randers tilbage. Juri Mausisian scorer endnu en gang for Randers og gør det til 2-2. Men, Silvio Carlos kan også score, når det ikke er på straffe, og han gør det til 2-3, kampens resultat. Efter kampen var Mikkel Beckmann stærkt utilfreds med dommeren. Jeg synes, det er katastrofalt ringe, at han først skal dømme mål, og så lige pludselig så annullerer han den, fordi de brokker sig lidt. Jeg synes, det er pinligt.